Du har en plan, som vil skabe 513 nye arbejdspladser i Faaborg i løbet af 20 år. Og nu står vi hernede ved vandet, ved klinten, fordi havet spiller faktisk en vigtig rolle i din plan. Det handler om de stigende havtemperaturer og de stigende vandstanden i verdenshavene. Hvordan kan det give over 500 arbejdspladser i Faaborg? Det kan kun måske give mange flere, fordi vi står over for et helt nyt industrieventyr i stil med vindmølleindustrien. Det har bare været over 100 år om at skabe en masse arbejdsplads, men jeg tror, vi kan gøre det i løbet af 20 år. Så havet er en vigtig rolle, og det er så... Min plan består i virkeligheden af 5 planer og 5 projekter, hvor havets, hvor jeg vil tage energien fra havet og putte ind i husene, så vi på den måde kan være med til at sænke havtemperaturen. Så det er i sig selv et kæmpe stort projekt, som vi selvfølgelig skal bruge en masse frivillige til at køre i gang. Og så håber jeg på, at de bliver så tændt på ideen her, at så starter de små virksomheder i den virksomhed, som vi er i gang med at opbygge. Og så bliver der inviteret håndværkere til at deltage i projektet også, således at de kan vedligeholde, og vi skal have en masse, der tager ud i verden og sælger det her, og så videre og så videre. En ganske almindelig virksomhed. Så Faaborg skal simpelthen blive en del af det her varmepumpe-eventyr, som skal hive varme ud af havet, når det bliver varmere? Ja. Hvor har du fået tallet 513 fra? Jamen nu er de 500 af dem, det er jo så havet, og det er så et estimat, kan man sige. Jamen det, som jeg sagde før, det kunne være større, det kunne også være, at det ikke lige bliver helt så stort i løbet af 20 år. Men i løbet af mange år, så er der ingen tvivl om, at der er rigtig, rigtig mange arbejdspladser i det her projekt. Men det er et mål, du selv har sat. Altså der er ikke nogen, der har sagt til dig, at det her kan give 500 arbejdspladser. Nej. Og hvad skal der til for at sparke det her i gang? Altså, hvad skal der til, for at det sker? Jamen, der skal laves dokumentation, og det er så netop ved, at vi inviterer, laver videokonference på det her, for eksempel, hvor vi inviterer 30 af dem, som er superbrugere på det her, og eksperter, som kan diskutere med hinanden, altså, hvor er vi henne med det her? Hvilke vanskeligheder ser I i de systemer, der allerede er eksisteret? For der er faktisk allerede over 30 sådan nogle systemer i Danmark. Så det er bare med at komme i gang og høste al den viden, man kan, og så få det skrevet ned og filmet og lavet en virksomhed, der sælger det her. Og hvis vi nu står her om x antal år, så vil vi sikkert stå nogle meter længere op, fordi havet er kommet så meget højere op. Ja. Tror du helt ærligt selv på, at der til den tid vil være skabt de her godt 500 arbejdspladser i Faaborg? Hvis ikke der er det, så er havvandstanden altså alt for høj. Så det skal være med til at sørge for, at den ikke er så høj. Fordi lige nu smelter polerne og tundraen, og det er selvforstærkende i en sådan grad, at der skal ofres i hundredvis af milliarder af offentlige og private investeringer, som Mogens Lykketoft sagde til Clemens en dag.